Hej, mit navn er Catalina. Jeg er 24 år gammel og læser medicin på 6. semester. Tilbage i gymnasiet vidste jeg ikke, hvad jeg ville være, men jeg vidste, at jeg gerne ville arbejde med mennesker. Og en dag efter gymnasiet fandt jeg ud af, at jeg gerne ville læse medicin. Jeg vågnede nærmest bare op en dag, og så var det bare det, jeg gerne ville være. Jeg havde desværre ikke karaktererne til at komme ind på medicin, men i stedet valgte jeg at bruge et par år på at få noget erfaring, så jeg kunne søge kvote 2. Da jeg søgte medicin, søgte jeg i hele landet, fordi jeg var egentlig lidt ligeglad med, hvor jeg kom ind, så længe jeg kom ind på mit drømmestudie. Jeg tror på, at hvis man vil noget nok og virkelig brænder for det, så skal man nok opnå det, man gerne vil, om det så er ens drømmestudie. Igennem Spørgen af Ur kan du stille mig nogle spørgsmål. Det kunne fx være bekymring omkring kvote 2, eller hvordan det er at flytte langt væk hjemmefra. Det kan også være, hvordan man får en SU til række, eller måske hvordan det er at være studerende.